Ce sont des fondos en Rocket Warblers. Good feel right there. Rundt om Lunden er sgu i gang. Onsdag aften blev der taget hul på semifinalerne i den danske basketliga. Her tog HIC imod Svendborg Rabbits, som havde slået Randers Kæmpejær ud. HIC måtte undvære sygdomramte Esben Reinhold, som var ude med en svær lungebetændelse, som også er tvivlsom til mandagens kamp i Svendborg. Men HIC kom bedst fra start, og efter 5 minutter førte de 9-4. HIC's Brian Fitzpatrick var flyvende fra start, og efter 7 minutter havde han scoret 8 point til stillingen 13-8. Med 2 minutter igen tager Svendborg Rabbits timeout, da HIC kommer foran med 11 point. Første quarter ender 21-13 til HIC. I anden quarter kommer Svendborg ud med et helt andet gear og kommer hurtigt efter HIC. Med lidt mindre end 2 minutter igen er stillingen 37-36, og med endnu en Svendborg-scoring har kaninerne scoret 10 point i træk, hvilket bringer dem på 37-38. Pausestillingen i Horsens blev 39-38 til HIC. HIC har nok fået en lille røffel i omklædningsrummet, for de kommer flyvende ud i anden halvleg og skaber hurtigt hul til Svendborg igen. Efter 5 minutter spil er stillingen 55-49 til HIC. Tredje kvarter ender 66-59 til HIC. I fjerde kvarter falder Svendborg mere og mere sammen, og HIC reducerer yderligere. Med 5 minutter igen er fjerde kvarter af stillingen 78-64 til HIC. HIC vinder første semifinale over Svendborg Rabbits med 89-71 og har et godt udgangspunkt til mandagens opgør i Svendborg. Tyler Bowling, you beat Svendborg Rabbits today. How does that feel? That was a big win. It was. You know, we came out with a lot of energy, a lot of intensity, and we really stuck together on both ends of the floor. And I think that was how we won the game. What happened in second quarter? To be honest, right now I don't remember. It's all a blur right now. But I think it was when they came back a little bit in the second quarter. Maybe we let our guard down a little bit, and you know, they hit some shots. They got some guys that can make some shots, and you know, that's part of it. Basketball's a game of runs. Jamen, jeg tror bare vi misser nogle forsvars sekvenser, og så er de bare et godt hold, der er godt samspil, så de ved hvordan de skal angribe os, når vi laver fejl, og det gjorde de i anden periode. Fik I en røffel ude i omklædningsrummet i pausen? Nej, ikke sådan. Vi fik bare at vide, at vi skulle blive ved med at gøre det, vi har gjort hele året, og også i starten af kampen. Og det er at være aggressiv og spille sammen og bare kæmpe derud af, så skal det nok køre. I møder så Svendborg igen på mandag i Svendborg. Hvordan skal I besejre dem derovre? Vi skal komme ud med samme attitude og samme gejst. Og så selvfølgelig følge vores taktik, ikke? Men når vi er aggressive, så er der meget få hold, der kan slå os. Actually, we'll find out tomorrow. We're gonna watch some film, and we're gonna get a new game plan for them on Monday. I 23. runde af 1. division tog AB imod AC Horsens i Gladsaxe. AC Horsens kom hjem med 3 point i bagagen efter en stensikker 3-0 sejr. Ja, med kort fortalt så skete der jo det, at vi spiller en rigtig, rigtig fin fodboldkamp på rigtig mange parametre, men mest af alt defensivt. Og det betyder jo selvfølgelig, at det er lidt nemmere at vinde fodboldkamp, hvis de andre ikke scorer eller ikke får en chance, som var tilfældet i går. Det er jo en gave, at vi et eller andet sted er begyndt at få et fundament, og specielt defensivt, som gør, at vi kan vinde og spille til nul. Altså en Ronno og en Morten Molle Rasmussen og Bubakar og så videre. Jakob Bertelsen begynder ligesom at vise noget form, og det forsvar, vi begynder at have, begynder at være rigtig, rigtig fint. Horsens første målscorer var Kjartan Finnbogason, men i samme omgang blev han ramt i hovedet af en AB-spiller og måtte udgå resten af kampen. No, it was just knocked to the head, so you can maybe see. I just went in for a header and the defender was gonna trying to kick the ball, but he kicked my head, so yes, but I scored, so I'm happy.
Do you remember the goal? No, I didn't see the goal and I couldn't remember or see that I scored, but I was told when I woke up that I made a goal, so I was happy about that. And then obviously for us to win the game 3-0 was very good. Bo Henriksen mener ikke, at Kjartans skade får den store betydning for kampen mod AGF. Nej, men Kjartan, han fik en mindre hjernerystelse, og han har jo været fremragende de første 5 kampe her. Lavet 5 kasser, ikke 6 i virkeligheden, hvis han havde fået det mål, som også var hans i Brøndshøj. Men det er altså kun mindre hjernerystelse, og han er altså her islænding. Og han er en rigtig viking, ikke? Så jeg er ikke så bekymret for, at han ikke kommer til at spille mod AGF. Det håber jeg, han gør, det håber jeg at hele holdet selvfølgelig også, for nu begynder vi selvfølgelig at stole på, at han scorer mål kontinuerligt, og som han selv altid har sagt, han gør, ikke? Så det glæder vi os til at se, for han er en fremragende angriber, så det er vi glade for, og det tror jeg også kommer til at ske, at han kommer til at spille på søndag. Kjartan mener også selv, at han bliver klar til kampen mod AGF. Hopefully, as you see, I'm not allowed to train today, and I didn't train yesterday, and probably not tomorrow. But the doctor just checked me, and everything looks fine. So I hope, and I'm sure I will play on Sunday. Bo Henriksen mener opskriften på sejr mod AGF er simpel. Jamen, vi skal score et mål mere end dem, ikke? Meget simpelt, og det forhåbentlig gør vi det ved, at vi har igen et hvad kan man sige, defensivt fundament, som er rigtig fint, og vi har styr på vores omstillinger, og specielt ved vores hvad kan man sige, fundament, som er vores firebakkæde, men så sandelig også en Janus Drachmann og en Kiel, som kommer til at ligge ind i midt motorrummet. Og det bliver ikke sjovt for AGF at være omkring, og så skal vi selvfølgelig bare have vores islandske vokalen til at bombe en enkelt, ikke? Så vinder vi 1-0, og så behøver vi ikke snakke mere om det. Man må sige, at AC Horsens har haft stor succes på udebane den seneste tid. Bo Henriksen mener, det skyldes, at presset på udebane er mindre, og spillerne har mere frirum. Ej, men der er jo mange faktorer, ikke? Men mest af alt har det jo noget at gøre med, at vi måske, nogle af spillerne kan spille mere frit, end de gør hjemme, og så er det også måske, at presset er langt mindre i den forstand, at vi er kæmpe, kæmpe favoritter og store til lige meget, hvem vi møder hjemme. Og det er vi måske ikke på udebane på samme måde, og der er ikke det forventningspres. Så det er nogle af de ting, og det er også nogle af de ting, vi arbejder sindssygt meget med i forhold til at være ydmyge, også foran vores eget publikum. Om vi så møder Roskilde, AB, Brøndshøj eller hvem vi kommer til at møde, så kommer vi til at have en ydmyg tilgang til det. Og så kan det godt være, at vi engang imellem spiller 0-0, men det må ikke stadigvæk bedre end at tabe 1-0 eller 2-1 for den sags skyld. Så det er den måde, vi kommer til at forhåbentlig også at gøre det her ind til et forhold, altså ind på Casa Arena, hvor vi forhåbentlig skal blive langt bedre. Og nu fik vi så det første hjemmebane sejr i rigtig, rigtig lang tid mod Lyngby, og det skal vi bygge videre på, fordi så begynder vi at hæve overliggeren for, hvor det kan blive rigtig sjovt.